Hej. Jeg er blevet færdig med den her bog her, som jeg har startet med her 1. januar. Og den er, det er sådan en softcover, den er lavet i. Og så er der sådan en åben spind her, som vi kan se, så den er lige syet på her, og den er syet på der. Der er tre signaturer. Så er der lige sat sådan lidt charms på her. Og det der, det er bagpå. Den er godt fyldt op. Det her, det er noget øko-printet. Og der er også sådan en med stof, og så er det syet uden på sådan en pose. Jeg åbner den her. Så må se her for oven her, der kan se, den fyldt godt op. Så jeg åbner den her. Og så er den jo sådan der, at den kan slås helt op. Det billede her. Her, det er fra mig. Min første skoledag. 1961. Liv igen. Sådan. Og så er der sådan noget broderet bogstav her. Og jeg har så sat det her på, her, sådan at det kan ses igennem hullet her. Og det her, det er violer, plukket i november. Og dem har jeg presset, og så har de, er de så lagt på her, så er det med, sådan noget tartgel henover. Og så jeg siger en alles her, altså der er ikke alle sammen, der er pyntet, men det skal være plads til at skrive i den også. Så det er sådan forskellige papirtyper. Og her er sat en kuvert ind, og så man lægger den der, åbner her, så er der sådan et kort. Så kan det komme derovre ind og ligge her også. Og her er sådan nogle af mine kort, jeg har lavet også, som jeg så har klippet direkte på. Det er noget mix media, hvor det er syet med stof og strukturpasta og lavet sådan en masterboard, jeg så har klippet skåret ud i flere stykker. Jeg tror, det blev til 12 stykker af dem her. Så der er stadigvæk noget mit papir, jeg har farvet. Og så har jeg også, bruger jeg også fra blade, fra ugeblade, og har lavet sådan nogle kuverter her. Jeg synes, de er så fine, de her, med blomster på. Og det er sygepapir. Det er også noget, det jeg har lavet trygt, eller med noget. Må jeg lave gelétryk, og så har jeg sådan tørret min pensel og henover, og så lige givet lidt tryk. Ja. Og her er også en kuvert. Og her er også noget mit blandet, altså sådan en mixmedie, hvor det er noget. Her er det altså forskellige lag, der er, eller en collage, der er lagt forskelligt på. Så er der sådan noget broderistof, det her. Og så er der sådan et udklip udenpå. Det her har jeg lavet sådan, det er sådan broderet slow stitch. Jeg har lavet en masse af sådan nogle kloster slow stitch. Så er det her sådan en side med lidt forskel, der er et kort, og så en balletdanser. Og det er også et af dem her, jeg har lavet, hvor der var 12 kort, at jeg har lavet forskelligt med
collage er forskelligt, og så er det især det yderste, det er fokuspunkterne, det er det der seje silke, som er trykt med forskelligt pling på. Så er det sådan en her. Det her, det er noget håndlavet papir. Og her også en collage, eller et kort tag, jeg har sat ind her som et tok. Lige sætte sådan kort ind. Superpapir. Her også, så når jeg bunden her, er det sådan et masterboard, så har jeg sat sådan nogle klippet sådan nogle udklip på, og så har jeg taget en kopi af det, scannet det ind, og så printet det ud. Det her er noget mit kaffe farvet papir, hvor det har ligget på sådan en pizza bakke og tørt, så det får de der prikker. Det er også noget det, jeg har med strukturpasta og sådan en. Og det er også kaffefarvet. Også en kuvert. Nu kan jeg putte et eller andet ind i. Og her er også en af mine kloster. Og her er mit kort. Og så er der så også et broderi her. Og en af de her. Igen. Og så er der også et sådan en collage med noget af mit. Det her inde under, det er sådan kunstigt lavet papir. Jeg lavede en del af også. Der var lige en stump tilbage. Her er også et kort og en lomme med det her strukturpasta. Og så er der lige sådan en lille kort tag her med en kuvert og lidt collage. Her er også en af mine kloster. Og her er et kuvert. Og det er også noget af mit aftryk, hvor jeg sådan har lavet lidt doodling på. Og en af mine kort, og så med det der seje stof udenpå. Og så er der sådan gamle billeder. Ja. Der er også en kuvert her. Den ligger ind her. Og en af mine kloster. Og så er der også en kuvert. Et udklip. Kuvert. Det er også en af de her. Og sådan et udklip. Det her, det er lavet af en appelsin. Jeg har lagt en appelsin på det der kaffefarvet. Og så har den tørret ind i ovnen, og så har den kommet på det mønster der. Der er også noget mit collage. Og her er en collage og så en lille lomme her. Og den kommer i. Der er også en af mine tag, jeg har lavet med collage også. Her er en kuvert. Og her er også de her kort, og så har jeg sat sådan en kloster på, og de passer sådan ind i farverne, synes jeg. Det der, det er sådan en, man kan brodere. Det er en af dem, jeg har broderet. De andre har jeg bare lavet være der, fordi de er farvet. Så kan man se, hvad farver tror, man kan give dem. Her er også noget mit tryk. Så er det sidste signatur her. Og det er også de her kloster. Og en kuvert. Og det er også kuvert. Det burde kuvert her og der. Og her. Her er også en kuvert. Og det er også. Og de her. Så er der sådan en her, jeg har lagt sådan en strukturpasta på her, og så har jeg trykt med sådan en, det skulle også være sådan en rose på, men så blev rosen ikke særlig tydelig, så har jeg lavet sådan et tryk med voks og sådan en stempel i stedet for.
Og her er et blad, et rigtigt blad, jeg har syet ind oven på sådan et stykke papir. Så er det her også sådan en kuvert. Og i den er det også en, sådan en lille bog. Som man kan skrive lidt i. Og det er avocadofarvet papir, der er her i. Og den kan vi sådan folde ud, sådan her. Og sådan der, så skrive for det. Der i, så er der sådan forskellige mikrolage. Og der er sådan noget, hvad her er det, strukturpasta. Jeg har lavet lidt collage her også, og lidt syning og så videre. Og det her, det er også sådan en kloster, og så er det et gammelt billede her, en mavebælt. Og så er der sådan, man kan skrive lidt ind i det her kort her også. Også noget af mit tryk, eller hvad her er det for farvet. Her er også en balletdanser, og nu er mit papir, jeg har sprøjtet, både med kaffe og så med spray. Og den lomme der, der var ikke noget i. Altså der er nogle fire, der ikke er gjort noget ved endnu, men det er også muligt, der skal skrives i den. Her er også en af de her. Og det er en collage, der er både stof og hvad her er det, papir og sådan noget, karton og sådan noget på. Og der er også en af de kort der. Og her. Papir. Og den sidste her. Og sådan en lille collage her. Og den der har jeg syet på den lille der. De sidder og syer en bamse der. Så, men det der, det er trygt jo. Som man så kan brodere. Den der har jeg broderet. Så det var den. Den har taget en måned at lave. Men mig der er det, havde jeg jo lavet i forvejen, hvor jeg ikke rigtig vidste, hvor jeg ville bruge det. Men det passede jo lige ind i den her. Sådan er det tit. At man laver noget, laver sådan en serie af et eller andet, ikke? Så ved man ikke rigtig, hvor det passer. Og pludselig er det der. Så det var min bog, En ny begyndelse. Artjournal. Ja.